For andet år i træk er Kvindernes Arbejdscenter klar til at modtage unge kvinder fra hele Danmark. De skal være sammen i de næste 6 måneder, hvor de lærer glæden ved et godt stykke arbejde og derigennem bliver stærkere. De lærer deres nye hjem at kende og ifører sig deres spritnye uniformer. Glade forlader de centret for at komme ud og nyde det dejlige forår. Her tager de hver især af det store arbejde, der må gøres på udendørsarealerne. De lærer alt om havebrug, moderne såmaskiner og andre nyttige former for landbrugsarbejde. Nogle af pigerne har tidligere taget sig af al husholdning i hjemmet, og på centret inkluderer arbejdet også kløvning af brænde. Selv tøjvasken bliver hurtigt som en leg, når man arbejder sammen ude i det gode vejr. Især hvis du efterfølgende får lov til at skylle det i centrets rindende bæk. Efter en måned har pigerne lært alle facetter i moderne husholdning, køkkenarbejde samt havebrug og dyrepasning. Der følger nu en spændende praktikperiode uden for centrets trygge mure, hvor pigerne hver morgen forlader centrets trygge rammer for at yde frivilligt arbejde rundt omkring i lokalområdet. De forskellige steder er specielt udvalgt af centrets ledelse, og de frivillige hænder overtager i nogle tilfælde alle pligterne som børnepasning, dyrepleje og madlavning. Dette gøres for at hjælpe de trængende mødre, mens de er væk fra hjemmet. Men tiden går næsten alt for hurtigt, og nu er det allerede blevet tid til at sige farvel. Alle de familier, der har modtaget hjælp, samles uden for centret, hvor pigerne for en sidste gang istemmer den glade arbejdssang og danser den elskede blomsterdans. Så skal vi nok love for, der blev fest. Plejeværnepligten er nu overstået, og pigerne drager hjem hver til sit. Snart begyndes et nyt hold på centret, som er parate til at tjene deres land. Måske er du med på holdet.